Aarhus Rundt. The Go-Go Show i Tivoli Friheden er i år en international varieté-show. Med sangerinde Jette Torp og hendes mands Claus Wunderhits i front, har de ikke mindre end 7 internationale artister og dansere med sig på scenen. Blandt andet flotte piger fra den verdensberømte Moulin Rouge i Paris. It's showtime, folks. Lige om et øjeblik, så går Go-Go Show i luften. Og jeg har personligt været i Billund Lufthavn og hente de franske piger fra Paris i dag. De ser fantastisk ud. De havde, jeg siger, så mange kufferter med, som man ikke begriber det, med kostymer og fjer og dragtposer, de kom slæbende med. De er installeret herude nu i en 7 meter lang garderobevogn, specielt lejet ind til de damer. Så har der været nogen nede senere i dag og hente vores fransk-kanadiske artister, som er landet fra Ottawa, hvor de fløj i går engang. Og de er installeret ude på Hotel Marcelis og er klar til i morgen at lægge sidste hånd på prøverne. Vores orkester har øvet. Vi har øvet vores åbningsnummer, som jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer. Det bliver en åbning uden lige i forhold til, hvad vi har lavet herovre tidligere år. Jeg kan ikke løfte sløret for, hvad der sker, men der sker mange ting. Og vi har forskellige andre sjove, komiske figurer kørt på plads. Vi har en blind tryllekunstner, ja, der kommer forbi. Vi har Anne Karin, vores praktikant fra Viby, som også kommer ind og guider folk i løbet af forestillingen. Vi har en lidt kraftig receptionssangerinde, som også gerne vil fortælle lidt om, hvordan det er at stå i flere timer og synge ved siden af en buffet, hvor tiden jo godt kan blive lang. Vi har simpelthen så mange ting til jer i år, og vi har som sagt folk fra Canada, fra Paris, fra Sverige, fra England, fra Beder. Så har vi Claus Wunderhits og Herberg selvfølgelig også, de kigger også forbi ind imellem. Og jeg glæder mig personligt rigtig meget til at fyre den af sammen med vores uovertrufne orkester, som i år for første gang tæller en svensk guitarist, Per Stenbæk, som fik prisen for årets guitarist her tidligere på året. Så go Aarhus, siger vi bare herude fra The Go-Go Show. Claus Wunderhits har haft det svært med alle de internationale artister. Vi fandt ham på en bænk i Tivoli. Ja, det er altså ikke lige sjovt lige nu. Altså. Det er det godt nok ikke. Kender ikke det? Man føler sig sådan fuldstændig kørt ud på et sidespor, mand. Fuldstændig. Det er åbenbart ikke fint nok nu at spille orgel. Nu skal det være nu skal det være stort orkester og alting. Ja. I gamle dage, det er jo fint nok. Der kunne man godt få lov til at spille, men nu her, fordi det skal være et internationalt show, så synes hun lige, jamen nu kunne du ikke lige være med i åbningsnummeret, Claus Wunderhits. Fordi at, der er ikke plads på scenen, fordi der skal være franske piger på scenen, og der skal være nogle kanadiske muskelmænd, eller hvad det er på nogle klamme typer, hun har fået fat i. Og så kan Aarhus ikke være der. Herberg kan ikke være der. Jeg kan ikke være der i åbningsnummeret. Det er totalt, altså, totalt nederen, mand. Så måske til premiere den 27. maj og de næste uger, hvor vi spiller der fire. Det bliver, prøv at høre her, det bliver den 27. maj, 28. maj, alle de dage, vi skal spille, så kan man komme ud. Hvad kan man få lov til? Måske få lov til at spille i pausen. Jeg har aftalt, men nu skal Herberg og mig have et krisemøde, hvor vi lige snakker om, hvad kan vi eventuelt gøre. For at eventuelt bare komme en lille smule med i showet, for ligesom folk betaler penge for det, ikke også? Ja. Så kan man selv lave det derinde.